Ta-da.
så tæt at kigge i. Og jeg kan ikke nok til at bedt til at bør. Det måske en sifne. Det måske en lave. Ja. Sine. Det er godt, ikke? Det er på tunnelen. Nossa, que foi... Pra vir foi tão fácil, viu, cara? Sei não. Resgatamos, mano. Ai, minha.